God aften og velkommen her til Forum Horsens, hvor vi om en 10 minutters tid skal have sat gang i et basketbrag i den danske basketballliga. Det er Horsens IC, der har skuffet gevaldigt i den her sæson indtil videre imod Hørsholm 79ers, der egentlig har gjort en rigtig god figur. De ligger sådan cirka i samme andel sted i tabellen. Hørsholm de er nummer 6, og Horsens de er altså nummer 7, men med mulighed for at rykke op foran Hørsholm i dag. Ved min side, der sidder du i dag, Niklas Seberg, som sædvanligt efterhånden. Hvad har du af forventninger til aftenens kamp? Jeg tror, det bliver en rigtig god kamp. Det bliver spændende at se, om Skyler han får effekt med det samme, og hvem der kommer ind og kontrollerer tempoet. Ja, det har vi slet ikke været inde på endnu, men Horsens IC har Skyler Bolin med i dag her. Han gør comeback, efter at han har haft lidt problemer med nogle papirer, der lige skulle gå i orden, inden han kunne få spillertilladelsen på plads. Men det er den altså kommet, og han spiller med i aften imod Hørsholm. Og ja, hvad får det her betydning, at den gode gamle Skyler Bolin han er med igen? Jamen, udover at lokalsamfundet er glad i Horsens, så altså han, ikke nok med, at han er en super god spiller og MVP-kandidat allerede inden han har spillet en kamp, så gør han også bare hele holdet omkring sig meget bedre. Ja, det har de også brug for. De har spillet 7 kampe i den her sæson. Horsens IC kun vundet 2 af dem og tabt hele 5 af slagsen. De har i den grad noget, der skal have revanceres. Holdet, der sidste år snuppede bronzemedaljer, og som man på forhånd inden sæsonen havde rigtig, rigtig store forventninger til. Hvad er det, der ikke har kørt for dem i år? Jamen, de har ikke haft en leder på banen, og de har ikke haft den spiller, som kan sætte andre op. Calvin Haynes var en god spiller, ingen tvivl om det. Men han var ikke en team first point guard. Altså han så sin egen mulighed først i forhold til Skyler, der og kigger rigtig meget efter de andre. Og det er et Horsens hold, som tabte senest imod Værløse. Det skal som sagt gerne revanceres i aften, og hvordan det skal gøres, ja, det har vores reporter Niklas Nürnberg fået en snak med deres head coach Arnel Dedits om. Arnel Dedits, you're playing Hørsholm at home tonight, coming off a very bad loss against Værløse. What are you going to change today to get another win? Nothing big when it comes to the changes. We have to play our game, but we need to understand a bit better how we need to win the games with the talent that we had. That means we have to put ourselves, we have to put more energy inside, definitely. We have to be more hungry than the other team, or winning every ball or and then winning the game in the end. That's how it is. And I think what I'm waiting for, and also my assistant coach and the club probably, is that we transform our practice into the games. Hopefully, we're waiting still on that one, but it will come soon, especially fast now with Skyler back. Yeah, as you said, you have Skyler Bolin back today. What does that mean for your game, that having a good primary ball handler and a leader, big leader that season? I will start with that thing that you said, that word leader, what we were missing from the beginning. A true leader on the court and outside of the court. The guy who can lift up the team, the guy who can draw 15-20% more out of everybody else, because we needed that enthusiasm, especially enthusiasm through games. Keen Thoman has played on a minutes restriction this season, and you try to slowly mold him back into the rotation. How far is he from playing the heavy minutes? Heavy minutes? Keen has just started again, and we're planning now with Keen probably in the next month, or we'll see how this recovery goes. With Keen, not more than 15 minutes, 10 to 15 minutes. We have to be patient when it comes to Keen, and we want to have him till the end of the season. Ja, det var altså ordene fra head coach i Horsens IC, Arnel Dedits, og han snakker lidt omkring Skyler Bolin, den her ledertype, han er, som kan gøre medspillerne bedre. Hvad betyder det for Horsens at få den nye leder ind her? Det betyder utrolig meget. For det første, så betyder det, at de har en leder på banen, og ikke kun på sidelinjen. Men også en, som kan føre de unge spillere frem, og dem har de alligevel en del af i Horsens. Det er utrolig stor betydning. Selve Skyler Bolin selv, ham har vi også fået en snak med, det skal vi nok komme tilbage til om lidt. For først, der skal vi lige høre fra udholdet fra Hørsholm, der som sagt har gjort en rigtig, rigtig fin figur i den her sæson. Har et meget spændende hold, og vi har også fået en snak med deres head coach, Bogdan Karadžić. Bogdan Karadžić, you're visiting Horsens here tonight, a Horsens team that had come off a bad start. What do you expect of tonight's game? I think it will be a close game. It's very important for both teams. I think team that win will have a chance to come in top 5 in the league. So I think it will be interesting for our audience to follow this game. Horsens just got Skyler Bolin back before this game. Does it change anything for you and your game plan before the game? I don't know, does it change for Horsens, but it doesn't change anything for us. We prepared like he is in the game, because we had our information that he will play this game. So I don't know for them, but for us it doesn't change anything.
You're coming off a good run the last games. How do you keep that run going and beat Horsens tonight? Well, we didn't have most optimal conditions to prepare for this game internally in the club, so I hope this will not affect today's performance. But we will just try to do the same like we did so far. And as I said, I hope this will not interfere in our game plan today, what happened internally. So we'll see how it will go. Ja, det var ordene fra Hørsholm-lejren. De har gjort det rigtig godt den her sæson. Har et spændende hold. De har fået et par spændende spillere til, Frederik Hovgaard Nielsen blandt andet. Hvordan ser du det her hold i den her sæson? Jeg synes, det ser godt ud. De har fået Frederik tilbage, som er igen en leder på gulvet. Det må man endelig ikke undervurdere. Så samtidig nogle af de unge spillere, som Sarko Jukic blandt andet, er steppet rigtig godt op. Og så har de selvfølgelig nogle solide spillere til at bakke det op. Men hvor langt kan de gå det her hold? Det plejer at være et hold, der lige sniger sig med ind i de her playoff-kampe, og så rører de gerne ud til Svendborg eller Bakken i den første runde. Altså, kan de komme længere i år? Jamen, både over det svært at sige. Altså, Hørsholm er lidt et specielt hold, fordi de er rigtig gode til at løbe. Men hvis det andet hold går ind og kontrollerer det med det samme, så tror jeg, de får det svært. Og så hørte vi, at Hørsholm ikke har lagt nogen speciel taktik efter, at Skyler Bolin han er tilbage i start 5'eren hos Horsens IC i aften. Men det kom først på plads her i de aller sidste timer for Skyler Bolin, men han er altså tilbage i aften og gør comeback imod Hørsholm. Skyler Bolin, this is your comeback game for Horsens after being a few months in Austria. How psyched are you for this game? I'm pretty excited. You know, I've been waiting a month, I guess, 3 weeks since I've been here for the clearance to come through, and you know, I didn't think I was going to get it today, but thankfully it came through a couple hours ago. So I'm very excited to be here and ready to play. Yeah, it was quite close that you didn't get your work permit. How ready is you for this game tonight? Oh, I'm very ready. You know, I'm mentally prepared, so. You know, we just gotta come out here tonight and work hard and play on the both ends, and we'll be fine. How far is you in your training progress with this team? You haven't been here a long time, but still have a lot of your old teammates. Obviously, Keen Thoman. How far is you in the process? You know, it's you know the same really. You know, a couple new guys, but you know, we're all gelling pretty good together, and you know, we just gotta carry it over to the court and get some wins. And do you think you are able to turn around this bad season start for Horsens and get a win tonight? Of course, you know, it's like I said, it's not going to be easy. But we got a lot of talent and we got a lot of character on the team. And we're going to work hard and make sure that happens. You know, they've lost some close games in the past month or so. So, you know, we'll be fine. We'll be fine. Ja, det var ordene for den helt store hovedperson i aften, formentlig Skyler Bolin, som altså gør comeback, efter at han har været et smut i Østrig, og efter at spillertilladelsen den er kommet på plads. For folk, der ikke måske lige har fulgt helt med i Horsens førhen, hvad er det for en spiller, ham her Skyler Bolin? Jamen meget alsidig spiller. Han er rigtig skarpskytte, han kan sætte andre op, han er bare klog. Man kan sammenligne lidt med en Jonathan Smith, måske... Lidt en anden type, da han er mere trepointskytte, og Jonel, han ikke skyder så meget træerne. Men det er jo en spiller, der bliver råbt op som en helt ny messias for dem. Det er ham, der skal redde holdet. Kan man ikke frygte, at der kommer lidt for tung pres på hans skuldre? Det tror jeg faktisk ikke. Jeg tror, han kan klare det. Hvis nogen kan klare det, så tror jeg, Skyline kan. Men også bare, man kunne se lokalsamfundet allerede, da de gerne ville forlænge med ham sidste år, at han var virkelig elsket i Horsens, og de er utrolig glade for ham tilbage. Og så hører vi, at han er klar til at spille i dag. Det siger han selv. Hvad tror du? Tror du, han er på 100% allerede nu? Altså, selvfølgelig skal han lige vende sig til at være tilbage igen, men jeg tror, han har en rigtig god følelse. Han føler sig rigtig godt tilpas. Der er god opbakning, og så har han set rimelig skarp ud til opvarmning. Så det bliver helt sikkert noget, vi skal glæde os til at se. Ja, så har han fået lov til at træne medhold i de sidste par uger. Hvor stor betydning har det haft, at han lige har haft lidt tid til at komme ind i det? Utrolig stor. Men han kender konceptet. Han kender Arnells koncept. Og han kender halvdelen af spillerne, så lidt skal der til, men han er godt inde i det, tror jeg. Ja, der er i hvert fald mange her i Horsens, der er rigtig glade for, at Skyler Bolin han er tilbage. En, der nok ikke er helt tilfreds med det, ja, det er ham, han skal spille over for i dag. Frederik Hovgaard Nielsen fra Hørsholm 79ers, der nok havde set frem til en lidt nemmere opgave, men nu står han altså over for en af ligaens bedste spillere, Skyler Bolin. Frederik H. N., I er på besøg her i Horsens i aften. Hvad forventer du, det bliver for en kamp? En sjov og underholdende kamp med en masse tempo. For et par timer siden, der blev det offentliggjort, at Skyler Bolin har fået sin arbejdstilladelse. Han er med i aften. Det bliver en af dem, du skal stå over for. Hvad bliver det for en udfordring? Det finder jeg vel ud af, når kampen går i gang. Han er jo en dygtig spiller, så han skal nok få sit. Så vi skal håbe på at begrænse.
Før den her kamp, der var der mange, der havde spået jer til at være favoritter. Med Skyler Bowlen med, tipper det så lidt favoritværdigheden i Horsens favør? Det ved jeg sgu ikke. Det gør det vel. Han var en af de bedste spillere sidste år. På deres hold, der var en bronze. Så vi skal ud og spille vores spil, og så ikke tænke så meget på, hvem der er med for Horsens, tror jeg. I har stadig ikke vundet en udkamp i den her sæson, men været rigtig gode på hjemmebane. Hvordan skal I komme over den hurdle og få brugt den dårlige stime? Jamen, den kom vi over, da vi spillede mod Værløs og vandt i Farum Arena. Så det passer ikke helt. Men at vi ikke har vundet en kamp uden for Sjælland, det kommer vel i dag. Det håber jeg. Ja, det var ordene fra en af de store profiler hos Hørsholm, 17 Einers. Måske ikke rent fysisk, men rent spillemæssigt. Der er han en af dem, der nu dominerer banen. Frederik Hovgaard Nielsen, landsholdsspiller, og den liga, eller den spiller hele ligaen, der laver næst flest assist, hedder det. Hvordan synes du, han er kommet ind på det her Hørsholm-hold, efter han er skiftet tilbage fra bakken? Meget som forventet. Frederik er måske ikke den, man lægger allermest mærke til tit, men har utrolig stor betydning. Han kan lede i gulvet. Han kender konceptet igen, fordi han kommer tilbage til Hørsholm, hvor han er opvokset. Så igen, spiller man måske ikke lægger så meget mærke til, men han har kæmpe betydning. Og så har vi fået præsenteret både ham og Skyler Bowlen. Det er jo en lille matchup i sig selv i dag. Hvem tror du vinder den? Jeg må sige Skyler. Men Frederik er utrolig hurtig også, så det bliver spændende. Men Skyler er lidt større. Men igen, de har hver deres styrker, ser jeg. Så ja. Ja, det bliver i hvert fald spændende at se. Nu trisker spillerne ud i omklædningsrummene og klar til at komme ind her om få minutter. Nu snupper vi lige en kort reklamepause, og så er vi tilbage med tip-off her i kampen mellem Horsens IC og Hørsholm 79ers. Kære sponsorer, kære publikum, mine damer og herrer, så er Basketligaen... Ja, så er vi tilbage her i Forum Horsens, klar til den her kamp imellem Hørsholm. Og der altså kommer på hjemmebane, eller på udebane imod Horsens IC her i aften. Det er et rigtig, rigtig spændende opgør, vi skal se her. To hold, der ligger lige i den nedre halvdel, men i toppen af den nedre halvdel af tabellen. Og her kommer han altså ind, eller nogle af spillerne fra Horsens IC. Lad os tage et kig på de to starting lineups, som vi skal have... Lad os se her til aften, og vi kan starte med Horsens IC. Ja, dem skal vi lige have klar, de to grafikker. Her kommer Kiel Plowman, der har ikke spillet helt så mange minutter i den her sæson endnu. Han har været ramt af en knæskade, og er så småt kommet tilbage. Her er nogle tilhængere, der er godt tilfredse med Skyler Bowlen. Han er tilbage i dag. Det bliver
spændende at høre, hvordan de tager imod ham, når han kommer ind i hallen. Om lidt formentlig er han en af de sidste, der bliver præsenteret. Ja, hvis det bare bliver noget lignende hans afsked, kan man sige, så bliver det stort. Ja, så tror jeg, at stemningen løfter sig her i Forum Horsens, fordi så kommer han ind, klar til sit comeback, Skyler Bowlene her sidste års klart bedste spiller. Ah, det var måske i samarbejde med Darko Jukic, men han er han altså ikke længere. 19,6 point snittet, han 4 rebounds og 6,5 assist for Skyler Bowlene. Han er også med i starting line-upen, som den ser ud i dag, de 5, og dem kan vi få på skærmen her. Og det er altså Skyler Bowlene. Det er Vedran Podovkin, Frederik Rungby, Daniel Friedrich, som træder ind i starting line-up, og så Jonas Sohorte, der kommer til at spille under kurven her. Lidt spændende med Friedrich, der har været skadet i starten af sæsonen, men nu er tilbage for første gang i starting line-up. Ja, endnu en af de rollespillere, Horsens har savnet, kan komme ind på bænken og give noget positivt. Og sidste år, der ramte han sin skud og var en rigtig vigtig brik for Horsens. Men når du sådan ser på de 5 navne, vi lige havde på skærmen der, hvad tænker du så? Det ser stærkt ud. Det ser stærkt ud. De begynder at ligne lidt deres hold sidste år, men igen, de har Jonas Sohoa, der er endnu en stor fyr. Så hvis ham og Skyler, de kan få gang i et godt samarbejde, så kan de helt sikkert bruge det til noget. Og så en bænk, hvor de også kan få lidt fra Kim Thoman, der kan komme ind, og en Anton Nielsen, som har været en del i starting line-up indtil videre i den her sæson. Vi kan også tage et kig på udholdet fra Hørsholm. 79ers, så der er ikke de store overraskelser her. Frederik Hågård Nielsen, Kasper Hesseldal, Brendan Butler, Attila Kovac og Sarko Jukic. Og især sidstnævnte har været fremragende i den her sæson. Snitter knap 20 point og har virkelig hævet sit niveau siden sidste år. Men ellers også en stærk line-up, vi får her. Vi har været lidt inde på Frederik HN. Deres stærke amerikanere har de tilbage. Brendan Butler, han har også været ude med lidt skavanker. Og han er også tilbage nu her. Det er vel heller ikke et hold, der ligger sig ned i dag? Nej, bestemt ikke. Men jeg synes, det man skal lægge mærke til ved Hørsholm, de mangler den store, tunge fyr. De mangler lidt ala Sohoa og Keane. Ja. Det kan godt være, at de har den højeste fyr, men han er ikke den hurtigste og heller ikke den tungeste. Nej, det er Danny Bormisic, der kommer fra bænken i dag. Det er ham, vi har i billedet her. 2 meter og 24 cm måler han serberen, der er hentet ind i den her sæson for Haderslev. Og det er som sagt en rigtig stor mand, men han er meget lidt atletisk og bevæger sig heller ikke helt smooth rundt på gulvet. Men han kan komme i spil i dag. Og Bogdan Kodacic her, han sætter ham jo måske ind for at se, hvad han kan gøre ved Sohoda. De vinder i hvert fald, sådan, når man lige ser på dem rent fysisk, en del om hinanden. Number 10. You know, same from last year. He's good in shooting. You will go on Jonas. Jeg tror helt klart, det er en kamp, som især Arne Dini tager med at kunne sætte right for at komme tilbage og nærme sig det her, hvor man har lige så mange sejre, som man har tabt. Det har været en rigtig skidt sæsonstart for dem med de her 7 kampe og 5 nederlag. Jeg tror en af nøglerne bliver helt sikkert, hvem der kommer ind og kontrollerer tempoet fra starten af. Second one, 3 for Zarko, but I want him to receive down there. So if you don't have the first one, okay? If you don't have first one, start running, let him front you and don't go back again. Okay, but sorry, start on this side so he has a right hook shot. Yeah, but then we stay on top, we don't go down. No, just so he clear and go over there, and you kind of, if Attila is first, try to be Kasper first one, so Attila here, once you make him, ja, det er ordene fra linjen af hos Arnel Didic, vi lige kan høre her. Her ser vi altså Hørsholm hold, der senest, som vi hørte hos, som Frederik Hågård Nielsen, han sagde, at så fik de altså en sejr, og det var senest imod Falcon på hjemmebane, har også fået en sejr imod Værløse. Så har de godt nok tabt til Svendborg og Bakken og Randers og Siso, og det er vel heller ikke helt skidt at tage til de 4 hold. Nej, man kan sige, i min bord de måske gjort det lidt mere, end man kunne forvente, men stadig, de vinder de kampe, de skal, og man kan sige, taber dem, de forventer. Ja, det her, det er sådan en kamp, hvor man sådan umiddelbart
Jeg vil sige, det var en 50-50, men i og med, at Horsens IC nu har fået Skyler Bowling tilbage, så tipper den måske nok lidt nærmere til Horsens. Men det har været et hold, der har været svært ved at finde. Systemerne har svært ved at få sejrene på kontoen. Og spørgsmålet er, om Skyler Bowling ene mand kan redde det. Og det tror jeg, han kan. Men lad os se. Jeg tror, han hopper for tidligt, Sarko Jukic. Og dermed bolden til Horsens IC, der får lov til at sætte det første angreb op. To historiske stærke klubber er det jo også, det her kæmpede i start 90'erne om mesterskaberne. Horsens vandt i 92, 94 og 98, og Hørsholm, jeg mener, det var 91 og 93, de fik guld. Det var bolden, Horsens starter med at gå ind til Sohorte. Men de vil lige lige at teste, hvad Hørsholms større folk de kan imod så hurtigt derinde. Jamen en ting de har testet, det er, hvordan roterer Hørsholms forsvar? Bytter de på screeninger, eller hvad gør de? Hvordan roterer de deres størrelse? Jeg smider den væk, dog Hørsholm og dermed bolden, eller undskyld, Horsens og dermed bolden til Hørsholm. Her er Britton Butler. Den til Hesseldal. Jukic kalder på den, det bliver Hesseldal igen. Brandt og Rundby holder den i spil. Daniel Friedrich, den nye mand i startfemmeren. Her ved Ryan Podopkin, der lavede en super statline senest Horsens, de var i kamp. Blev topscorer i den kamp med 30 point. Og det selvom han kun skød 1 af 9 ude fra trepointslinjen. Der lyder skuduret. Horsens for sent til at eksekvere deres afslutning. Ingen tvivl, Vedderen, han er en god spiller. Han kommer op fra en meget høj liga, og jeg tror også, det kommer til at gavne ham, at Skyler er kommet tilbage, så han ikke har ansvaret så meget for at drible bolden op. Ja, hurtigt, og så de første to point til Skyler Bowling her i sit comeback. Butler og Brander Friedrich vil gerne have den for så hurtigt. Nu kommer han til igen, så hurtigt. Og Frederik Hohen, der sætter tempo. Jukic for første gang ser vi ham prøve at angribe kurven. Lidt dum fejl er. Jukic er egentlig på vej væk fra kurven, men alligevel Vedderen, han slutter sig alligevel for at reach in. Det må vi også bare sige, at han spiller, vi har store forventninger til, eftersom han har gjort det for en rigtig, rigtig godt Jukic her på det seneste. Ja, scoring nede på hjørnet af Attila Kovac. Og Hørsholm i front med 2 point. Ja, med den line-up med Hørsholm, de er inde lige nu, så kan alle jo stort set skyde. Så det skal Horsens være opmærksom på. Der er skridt af Vedran. To hold, der mødtes 3 gange sidste sæson, og der blev faktisk de 3 sejre til Horsens. Så på den front, der har de i hvert fald hunderetten her, 2 point igen fra Attila Kovac. God start, han har fået. Stærkt tak i kone. Kovac smider den væk. Vedran er det, jeg tror, det ender med at få fat i den. Og det bliver en Horsens bold. Fin stemning her i Forum Horsens til aften. Jeg synes allerede nu, man kan se, at Horsens spillere kæmper meget mere for hinanden, end de har gjort før. Tre point. Og signeret af hvem andre end Skyler Bowling. Og skarpskylde uden lige af han. Ja, jeg tror ikke også, at man kunne blive enige om, hvem der skulle gå op på en screen der. Men
Hvis man lader Skyler stå så fri, så sætter han den også. Jukic smider den væk. Stil til Bolin, og han afslutter med 2 point. Ja, man kunne godt frygte, at han var lidt rusten inden kampen, men det ser ikke sådan ud. 7 point allerede på 3,5 minut. Så er han tilbage i den grad, amerikaneren. Butler. Og så har de en stor mand herinde, Sohoa. Frederik Rungby forsøger sig lidt lille up and on. Kovac har fået 2 mand på sig der. Butler. Sarko Jukic. Og det er lidt ringen derude for Hørsholm i øjeblikket. Ja, skal det ikke ind for ham? Ja, ja. 2-2 er han, Skyler Bowling. Han har altså brugt tiden nede i Østen på at øve 3-points-scoringer. Det er helt sikkert, at der kan man kontrollere den her. Det er deres spil, de spiller. Og så har man problemer med at ramme kurven, og så kommer Horsens hurtigt afsted og får nogle lette scoringer. Vi snakkede meget om ham op til kampen, men der er ingen grund til at lade være 10 point af Skyler Bowling i første halvdel af første periode. Ja, han viser det jo meget godt selv. Og timeout taget af Hørsholm, der egentlig fik en fin start, kom foran med 6-2. Men siden da har det altså været Skyler Bowling show. What's up with transition defense? Why we are the team who is receiving so many fast breaks? Frederick, if you are here, Attila is here. Don't allow the long one. If this is mismatch in 7, what you do? Pass, go long, Kasper high and continue. Why we are allowed in transition to them? We know what Skyler is good at. Why you are not, even if he doesn't say go over, force the pull-up, don't go under on Skyler. Order! Alobron, horns, you just switch. If it's pop, you switch. If he pop, if he roll, then you will go in corner and another will come here. If it's guy with the pop, when they play 5, you just... He's making screen, you are staying with him. If he's rolling, this guy will take, you are going in corner and corner is coming up. If it's your corner, you are coming up. If it's dead corner where ball come, you stay nothing. Bet. Ja, det var vist ordene nede fra Bogdan Kodacic nede hos Hørsholm-bænken. Og de er kommet godt nok noget bagved her. Lad os lige prøve at se et par scoringer fra Skyler Bowling. Får lige først. Det er så, jeg tror, hans første scoring her efter sit comeback. Driver mod kurven, og det har været 2 fast breaks indtil videre. Og så har det været 2 træer, der har sat ham op på de her 10 point. Og vi har ikke helt set ham lede spillet så meget i angrebet endnu. Det har egentlig endt ved ham næsten hver gang. Ja, man kan jo sige, at de kom hurtigt afsted. Og så er det jo bare gået derfra, så der har ikke været så meget setup for Horsens i den her kamp indtil videre. Blev nummer 2 i afstemningen om MVP sidste år, Skyler Bowling. Og man havde håbet i Horsens, at man kunne forlænge med ham, ligesom man gjorde med Keith Plowman, der var en af de andre store profiler sidste år. Men Bowling, han fik altså et fint tilbud i østrigsk basketball, men kunne ikke helt få det til at passe dernede. Han følte sig ikke helt til rette. Her får vi lige en af hans 3 point scoringer. Ja, der gik lidt rygt om, at den tidligere bakkencoach Phil Dvorak og Skyler ikke rigtig kunne sammen. Man blev vist også sat til at spille shooting guard dernede, og det var ikke noget, der passede ham. Og alt det kan du høre mere om i pausen af den her kamp, fordi vi har lavet et lidt længere interview med Skyler Bowling om tilværelsen nede i Østrig, og hvorfor han har valgt at komme tilbage her til Horsens. Butler på straffelinjen. Jeg brænder det første af amerikaneren. Normalvis en 80% skytte, og rammer også nummer 2. Se Hørsholm her i
Fuld bane, mand til mand. Sætter Vedran til at sætte spillet op. Det er ham, der skal føre bolden frem. Det virker med det samme her. Butler. Ja, der er han uheldig. Han får da sætte et fint skud. Bolden til Bolin. Så plejer der nu nok at kunne ske noget. Ind her til Sohota. Han gør fejler. Den er vist god nok. Det kan godt være, han er lidt større, men han læser nærmest bagover der, så. Har du været tilfreds med hans første start her på sæsonen, efter han er kommet til dansk basketball, efter at have været lidt rundt forskelligt i Europa? Jeg vil sige, jeg har ikke set ham spille så meget udover med landsholdet, men efter alt den omtale, så havde jeg måske større forventninger. Men igen, det kan jo være mangel på en god point guard til at sætte ham op. At det er det, der har gjort det, men jeg forventer mig lidt mere. Har reboundet fint indtil videre i hvert fald. Det var faktisk en 4 rebound allerede til ham. Her, Bolin. Ind til Sohota. Over til venstre hånden, og så viser han altså noget af det, der har gjort det. Han har været udråbt til et kæmpe talent, Jonas Sohota. Og det er præcis der, man ser, at manglen på kilo der hos Hørsholm, men han bare kan gå ind og positionere sig, som en han egentlig har lyst til. Modtage den helt ind under kurven, og så en fyr på hans størrelse burde kunne lægge ned hver gang derinde, og det gjorde han så også. Så Hore, som faktisk er tidligere Hørsholm-spiller, spillede 4 kampe på Sjællænderne tilbage i 2008 og 2009-sæsonen, inden han tog ud i det store udland. Dengang blev det godt nok kun til meget, meget få minutter. Og har udviklet sig fint. Butler blokket af Daniel Friedrich. Her Friedrich. Og ind i mulbladet for et skud. Ah, det er et godt spil der, Sohora. Fejl til Frederik Olmby her. Og heldig at Friedrich, han ikke kan lægge den i kurven. Fra Hørsholm kan jeg se, at vi har fået Rasmus Stolberg Hansen på banen. En af de egne talenter over for Hørsholm, som er med omkring U18 landsholdet. Spiller med nummer 8 herinde. Kovac bliver lukket ned. Og her er han så, Rasmus Hansen. Han starter ud med 2 point. Han er også en af de unge spillere, der helt sikkert er steppet op og været en del af succesen indtil videre. Bål, en fin aflevering og dunk her fra Jonas Sohota. Ja, det kan godt være, det er bare en ordentlig point guard, han har manglet. Til at sætte ham op, Jonas Sohota. Her viser han i hvert fald rigtig, rigtig god autoritet derinde. Og så Vedran på produktionen. Ja, de spiller på alle tangenter lige nu, Horsens. Det ender med en Hørsholm-bold. Jeg skal ikke kunne sige helt hvorfor. Vi kalder det angrebsfejl på Vetteren. Det var faktisk hans anden fejl allerede. Ja, 3 point, tror jeg det bliver for Rasmus Stolberg. Og han har faktisk haft lidt problemer med at score derude fra forwarden. Han har kun været 1 for 8 inden i dag. Så i 3-pointslinjen her rammer han så 2 for 9. Det er meget tydeligt at se, at de meget gerne vil indsejt til så hurtigt til at starte med Horsens. Og Rundby, han har været lidt uheldig. Prøv at finde med rebounden. Fører den selv frem.
Det er godt taget det her. Det er vi skal spille for Horsens. Han har været et af de store lyspunkter i den her sæson. Og er faktisk også den spiller, der har taget flest rebound for de gule. Flere end Sohoa faktisk. Skuddet helt, helt nede. Når de det, at de lå lige akkurat faktisk. Rasmus Stolte Hansen med timeouten. Eller med afslutningen. Blok der fra Attila Kovac. Det var ikke helt dårligt. Ah, det er godt nok noget rodet. Med Østaksen her, Rumby. Så får han hul på bylden. Jeg havde egentlig til starten med troet, at det var Hørsholm, der skulle ind og løbe på Horsens, men det har da vist sig at være helt omvendt. Angrebsfejl her til Sarko. Ja. 42 sekunder i genstillingen, 20-12 til Horsens IC. Sarko virker meget, meget frustreret til at starte med. Der var ikke så meget at snakke om der. Han havde været inde og mærke ham en gang, og så går han tilbage og gør det en gang til, og Rungby han står fuldstændig klar, så der var ikke så meget at snakke om. Han er ikke helt kommet i gang endnu, Sarko Jukic, kun 2 point. Jeg tror, der bliver taget en timeout af Hørsholm. Nej, det er faktisk Horsens, der har fået taget den. Og vi prøver at komme ned og høre fra Arnel Dedic. If this guy is attacking the ball, you're always going away from him. Try to go deep over here, is that okay? Just to receive the ball. If there is zone, we're working on short. If they meant, is it okay? Looking up. Daniel with the ball over here. We're gonna have Jonas. We're gonna have Skylar same side with Jonas and Ed over here. We wanna have this one over here. Is that okay? On five. Frederick side. Jonas going out strong. Pass, and I want you to work. Ja, der tror der var lidt lydproblemer dernede fra Arnel Dedic, der dog har taget en timeout. Det er sådan, at Bakken BS her kl. 20.00 starter en kamp i deres europæiske eventyr i denne her sæson. Og Niklas, du vil prøve at holde os opdateret på den kamp, når vi når så langt. Men det er faktisk spændende at se, hvordan Horsens, Bakken BS, de gør det, når de skal ud i Europa. De spiller også 3 hjemmebanekampe i den her sæson i hvert fald. Og det er 3 kampe, som man kan se på DK4. Første kamp, det er den 12. i 11. Det er i næste uge, at de spiller den kamp. Ja, allerede nu har der været en kæmpe overraskelse i går i deres Eurochallenge-gruppe, hvor det finske hold Kataja slog Cholet, det franske hold, som faktisk slog et Euroleague-hold i sidste uge. Så det skal nok blive en spændende gruppe. Her fik vi lige dunket af Jonas Sohoa, et af de store højdepunkter indtil videre i kampen. Og så er det bare været et højdepunkt lige så selv at se Skylar Poling tilbage og vise den form, som man har håbet alle med hjerte for dansk basketball. Har håbet på, at han kom tilbage med. Sohoa slår den i guldet. Smider han den væk. 24 sekunder tilbage. Det er nok til at holde det helt ud. Gør de ikke, Stolberg, med afslutningen. Og 2 point. Han kom fint fra landet, Rasmus Stolte Hansen. Så holder de naturligvis ned. 10 sekunder er der igen. Skylar Poling. Det skal der til at ske noget. Screening højt. Ja, han tager selv afslutningen ud fra Skylar Poling. Ja, det havde næsten været for meget det gode, det der. Men det er altså med, at det første quarter med en 6 points føring til hjemmeholdet for Horsens IC. 20-14 står der. Og vel OK åbning på den her kamp? Ja, bestemt. Det spændende bliver at se, nu hvor Skylar, nu har han været lidt væk igen. Overladt ansvaret til andre og fået lidt mere insight. Men når han begynder at steppe op igen i anden halvleg, hvordan Hørsholm så vil kontrollere ham? Ja, i mellemtiden kan jeg da lige reklamere lidt for
de kommende kampe, der bliver vist for dansk basketball i de fjernsyn allerede i morgen. Eller mere basketball, det er på DK4, når Team Fon Esbjerg, de tager imod Randers Cimbria. Og så som sagt om en uge, ja, så er der den her kamp i europæisk regi i Europacupen, når Bakken Bears, de møder Kataja. Næste gang vi er på pletten igen, det er den 13. november, når vi viser en pokal-kvartfinale her på Kanal Sport. Og hvem det bliver, det skal vi nok få annonceret inden længe. Men der er også lagt op til nogle spændende kampe der, hvor at flere af holdene fra Basketligaen skal møde nogle af de lidt nævere rangerende hold. Ja, der er nogen, der synes, det var lidt mystisk, at der ikke var nogen, hvad skal man sige, at det er ren Basketliga mod division. Og så kommer de ud her klar til andet quarter, det her Hørsholm hold, der ligesom Horsens har været rigtig dårlig til at rebounde i den her sæson. Det er faktisk lidt interessant at følge i dag. Horsens det ringeste reboundende hold i hele ligaen, og så Hørsholm det næst ringeste. Og det kan godt få betydning for, hvem der går hen og vinder den her kamp, hvem der slipper bedst afsted med rebounds. Og indtil videre har det faktisk været Horsens, der har været bedst. Jonas Ohora har været den bedste af dem med 4 rebounds, 12 i alt til Horsens og 7 af slagsen til Hørsholm. Og det er vel lidt besynderligt, at Horsens ikke har taget flere rebounds. Taget i betragtning af, at de jo egentlig har nogle store folk derinde. Bestemt. Det burde være et område, hvor de er stærkere på. Så vi sat gang i anden quarter her. Anton Ellesen har vi fået på banen fra Horsens. Ja, Sako Jukic, alt for kort træer, eller med en airball. Skyler Bolin sætter spillet op. Og se, Edgar Skelleradicius med nummer 7 på ryggen for Horsens, der kom på banen. Han startede faktisk inden senest. Han er lukket godt af her, Sohora. Og der burde han måske skyde den ud igen. Ja, man kan sige, at når han modtager den i feltet, så havde han allerede 3 Hørsholm-spillere på sig. Nielsen og stjæler bolden. Kudavicius. Og det er godt hedder Brendan Butler. Og han bliver fejlet i sidste skudforsøg. To straffe bliver det til Brendan Butler her, som sagt. Har været på linjen en enkelt gang før. Med 2 forsøg, der brændte han og scorede. En hver. Her er han lidt heldig med den første. Og rammer også nummer 2. Horsens foran med 4 point, 20-16. 1 minut spillet af anden quarter. Og vi arbejder på at få vores grafik på plads, så I kan følge med i stillingen og tiden derhjemme. God aflevering, Kvitter Vicious herind. To sekunder, der skal falde en afslutning, kommer der. Ja, jeg kan ikke forstå, hvorfor han ikke har bare afsluttet Danne, da han var nærmest under kurven. God aflevering ind til Rasmus Stolberg Hansen. Og han har været rigtig godt kørende her indtil videre. 9 point har han scoret. Ja, han har været lyst på at spille rigtig klog. Ja, det er som om, at det ikke helt har fungeret her i anden quarter. Det er ikke scoret endnu. Forsvars her bliver de også blokket. Igen med Rasmus Stolberg. Kasper Hessendal uden på banen virker det til, men han får lov til at fortsætte. Frederik Rungby bliver fejlet. Ja, lidt rodsekvenser. Husk også på, at der er mulighed for at live odds på den her kamp inde på danskespil.dk. Inden kampen
var det et helt 50-50 opgør der. Man kunne få os 1,95 på hjemmeholdet og ligeledes 1,95 på udeholdet. Men som kampen den har udviklet sig, og selvfølgelig også i og med Skyler Bowlin, han er i aktion i dag. Altså, Horsens, hvad er favoritten? Ja, jeg lader mærke til, at de justerede oddsen ned til 1,65 på Horsens lige inden kampen. På grund af, at de hørte Skyler klar. Ja, han fortsætter med at dunke. Orison Warm, han får også plads til det. 6 point af den lange center. Det er som om Hørsholm har fået kampen ned i deres tempo. Træffer lidt klogere beslutninger, så de ikke skal løbe med Horsens hele tiden. Ja, rebounder han igen. Han er faktisk i gang med en rigtig, rigtig fin kamp, så hurtigt. 6 point og 5 rebounds. 2 point her. Skyler Bowlin op på 12. slagsen. Han fortsætter altså også bare i den anden ende, Rasmus Stolve Hansen. Det har været en god 6. mand indtil videre. Anden fejl til nummer 15, Jonas. Han får et straf af også. Det var det 11. point. Og så tager Arne Didic også timeout. Ja, lad os prøve at høre dernede fra Arne Didic. Så jeg tror, vi har nogle lydproblemer, så det må vi undvære. Ordene fra den 37-årige Horsens træner, der selv spillede faktisk for Horsens IC i årene 2006-2009, der nåede han 42 kampe for dem. Ja, meget solide spiller. Og en træner, der har fået lov til at arbejde med det her hold. Hvad har han gjort ved dem, siden han er kommet til det, som hvis du skal komme med en vurdering? Ja, for det første havde han meget, meget svært ved at få sin disciplin indført. Det var en af de store ting, som han ville. Det var meget hård disciplin til at starte med. Og det medførte også, at han var meget... Det berygte, at han blev fyret. Men han blev i klubben, han fik indført sit koncept. Fik bragt de spillere, han ville. Og nu har det vist sig at være en delvis succes. Ja, snuppet i hvert fald et par bronzemedaljer sammen med Horsens IC sidste år. Og det må også være en del af forventningerne. At man kan komme op og spille mere medaljerne i det mindste. De var tæt på at drille de helt store fra Bakken Bears faktisk sidste år og gå i finalerne. Ja, man drømmer jo lidt om, at man kan få Horsens op på det niveau, som man havde for en årrække tilbage, da de snuppede guld i 2006. Men der skal lidt til nu. Men i hvert fald 2 år med Skyler Bowlin har man skrevet med ham. Og det er jo i hvert fald en start. Så har man papirer på ham. Og så kan man bygge holdet rundt om det. Ja, ikke nok med, at man har fået dem tilbage på 1 år, men for en yderligere sæson, det er virkelig et scoop. Men ja, utrolig spændende slutspilserie, det var mod Bakken Bears sidste år. Så hårdere rebounder på ny. Sjette af slagsen. Hilsner, der får lov til at dirigere spillet. Ham, der har været en af dem, der skulle lede det, mens Skyler Bowlin ikke har været i klubben. 3-poingsforsøg fra Kedavicius. Og de tager en hos Horsens. Frederik HN har vi ikke set meget til indtil videre. 0 point har han scoret. Det kan gælde 4 assist. Bowlin på toppen ud til Vedran Borodkunin. Ja, han vil godt spille igen. Ja, så får vi Kim Flohmann på banen igen. Og genforening mellem to rigtig, rigtig gode venner fra USA. Skyler Bowlin og Kim Flohmann. Der var et rigtig, rigtig godt 1-2 punch sidste år. Det var der helt sikkert. Det der er lidt anderledes med Keenan, der er med Sohoa udover
Sora mere atletisk, det er, at Kien han kan skyde midrange skud, og det er det, spreder forsvaret endnu mere ud. Her speeder han fra Bolin. Elsner vil gerne have ind til Thoman. To mand hurtigt på ham, på Dovkin inden for toppen. Og han fortsætter den dårlige 3-points-stime, han er inde i. Var kun 1 for 9. Senest mod Værløse. Og det er selvom han faktisk er en normalvis rigtig fin 3-points-skytte. Men det er en meget altid spiller ham. Ved der en Brodovkin, de har fået til her i Horsens, kan lidt af det hele. Faktisk har han holdets bedste rebounder. Og scorer også et hav af point. Her rebounder han igen. Så skal de over med den nu. Kommer de der. Hilsner. Og så bliver han altså blokket. Det er tredje fejl til Vetland her. Ja, det giver selvfølgelig et panderyng der herude på sidelinjen. Han må altså kun få 4 fejl, og den femte så ryger han ud af kampen. Og det tager han også konsekvensen af igen med Frederik Rungby. Og Vetland får dog kun en ryger ud på bænken. Frederik HN snupper faktisk. Tæt på at tage rebounden der for Kim Plowman efter Daniel Mortensens brændte tabringsforsøg. Hesselal kommer over og blokker her. Ja, han har altså også en mand, der kan hoppe lidt op. Han har været tæt på at dunke på Chris Christoffersen for et par uger siden. Her Brendan Butler på toppen, træder lige ind, så det bliver langt to og rammer. Og så har Hørsholm udlignet til 24-24. Kom klart bedre med her på det seneste Hørsholm, efter det så ud til, at Horsens de ville løbe dem over inden. Ja, Skyler har været lidt mere usynlig. Ja, så har han ikke ramt sin 3-points-skud her på det seneste. Det er jo også et svært skud at tage, det der. Her er sådan, spiller lidt mere på deres egen præmisser nu. Frederik HN. Til Daniel Mortensen. God aflevering ind til Hesseldal. Og så dunker han den i. Flot spil. Flot angreb. Ja, du havde selv lige sagt det. Både Hesseldal og bestemt og Sarko Jukic, de kan virkelig komme derop. Bowlin. Så skal der snart falde en afslutning. Kommer der. Og alt for kort. Airball af Anton Elsner. Så stemte også Hora ind igen på banen sammen med Daniel Friedrich. Og så får vi også en indskiftning over hos Hørsholm, og det er en stor en af slagsen. Det er serbiske Dalibor Misic, 224 cm, kommer på banen for første gang i aften. Og så er der i hvert fald centimeter nok at arbejde med derinde. Her har vi ham. Nytilgangen siden sidste sæson. Blok på Frederik HN. Ender faktisk med en Hørsholm bold. Her ind til ham, Dalibor Misic, for første gang i boldberøring. Ja, han skal ikke begynde at slå den i gulvet.
Der rammer han Frederik Hohen. Og så får han brugt dødvanden for sit eget vedkommende. Ja, Horsen lidt i en scoringstreg lige nu. Skyler Bolin ind til Sohoa, så er han lige ved at tabe den. Ja, Horsen har kun scoret 4 point i anden kvarter. På 7 minutter, 7,5 minutter. Ja, det er simpelthen Hørsholms forsvar, der justerede sig. Ja, de justerede rigtig godt. De dobbeltteamer nu i posten. Hver gang Horsen får en inside. Og så har de fået tempo ned i kampen. Ja, Friedrich snupper rebound, så kan han til fart. Aflevering her til Rungby. De har simpelthen været for udskarpe. De to store folk derinde, og rebound her, der er de på Misic. Ja, han er ikke bedste venner med bolden, Misic. 3 sekunder på skuduret, det bliver svær afslutning. Skal de gå efter rebounden. Og ender med en Horsens bold. Ja, det virker mærkeligt, at de giver den til Misic der under angrebet. Og ender med at blive lidt en varm kartoffel, som der ikke er nogen, der gider at røre ved. Her er Bolin, det er en fin skud, han får sat sig op der selv. Og Butler på linjen, at han er så god til at komme derind, Brendan Butler. Antideret scorer. Her er klart den på Hørsholm-mandskabet, der kommer flest gange på straffelinjen. Nummer 8, Niels Kort Thomsen. To straffekast til Hørsholm, Sensen Ejers. Så har vi fået Niels Kort Thomsen på banen for Horsens. Ja, to mand på ham igen. 10 sekunder på skuduret. Så er det Bolin igen, der skal skabe det. Fin aflevering til Friedrich. Og så rammer han. Det er vigtigt for Horsens, at de kommer med i kampen igen. Bare 7. point her i anden kvarter. Brendan Butler går til kurven og bliver fejlet igen. Det var Sohoa, der fik sin tredje her. Både ja. Hammer og Ventleren har 3 nu. Det kan godt gå hen og blive kritisk gerne, eller? Og det har stort set været Brendan Butler hver gang, der har været mand, der har gjort det. Han kommer også ud med det samme. Brænder det første, Brendan Butler. Kim Thoman er kommet tilbage på banen. Misic har sat sig for Hørsholm. Det har ham her, Jonas Sohoa, også langt fra tilfreds. Og vi ser altså stadigvæk Kim Thoman rende rundt med et beskyttelsesapparatur rundt om knæet. Der er plads til Bolin op til Bowman. Og det bliver fuldstændig lukket af inde under kuren i øjeblikket. Shoot, 20 sekunder tilbage i første kvarter. Timeout her sådan. Ja, det er vel for lige at kunne sætte et angreb op her til sidst. Ja.
Hvis vi sådan lige skal kigge statistikkerne igennem lige nu, så topscorer for kampen er stadigvæk Skylar Bolin, selvom han har haft en noget tyndt før anden quarter. Men sådan kan vi lige komme ned og høre nede ved Hørsholm. If we defend, you go forward, watch out switching, you organize, okay? Once he go forward, I want ball to come inside somehow. You understand? They are in bonus, we are not. You can use foul, not on penetration. Do you understand? You have no fouls, right? You can use one, you have no fouls. Okay, so triangle, Jarko, Daniel, Bonde, Rasmus, Attila. Okay, pass go, you need to go there. Jarko move, Attila, Bonde if needed over there. Five after trap. We need this defense. After that, Jarko, help him. If they press, if they score, then press break three. Three with Attila and Bounder. Jarko, Bonde, Daniel is coming. Jarko, stay in the middle, Bonde here. Let's go! Ja, der blev lige sat de sidste ting på plads inden de sidste 27,5 sekunder, som der skal spilles her tredje. Eller anden quarter er det jo selvfølgelig, som vi har gang i. Stillingen er den, at Hørsholm de er foran med 5 point, 32 mod 27. Hørsholm med bolden. Og 2-3 sekunder skiller skuduret og ude i hallen. Og det vil næsten med garanti i Hørsholm en afslutning også. Her er Pogman i anden omgang. 2 point til Pogman. 8 sekunder igen til Hørsholm. 6 er det nu. Horsens skal undgå at lave fejl her, de holdt fejl så. God afslutning for, at I får sat sig op til. Men det ender altså med et 3-points-forspring til Hørsholm her efter 2 quarters. Og de kommer ind i fint tilbage, Horsens, her i modslutningen. Ja, bestemt. En lidt mærkelig fact er, at Hørsholm kun har lavet 3 fejl indtil videre i hele kampen. Ja, det kan man ikke sige om Horsens. Der er lidt de fejlproblemer, og 2 spillere er allerede ude med 3 af slagsen. Det er veteranen Portofkvindinden, og så den store mand Jonas Sohore. Begge har 3. Vi snupper lige en kort reklamepause, og så er vi tilbage her blandt andet med et længere interview med Skylar Bolin, der altså har gjort comeback i dag, men som har været igennem en lidt turbulent tid her på det seneste. Det er efter pausen. Lige lidt om kampen først her. Så sætter vi interview med Skylar på, og snakker vi lidt om ham. Cool. Ja, så er vi tilbage her i Forum Horsens, her i pausen imellem Horsens IC og Hørsholm. Hørsholm, der fører på nuværende tidspunkt med 32 imod 29. Første halvleg er eksekveret nu her. Hvordan har du oplevet den? Meget svingende, kan man sige. Nogle gange har jeg været lidt rodet. Horsens kom ud som lyn og torden. Hørsholm gjorde et godt arbejde med at indstille sig.
på, hvordan de skulle spille. Så ja, to helt forskellige sider. Og så har vi fået set de første 20 minutter af Skylar Bolin tilbage her i dansk basketball. Hvordan har det været at se ham? Selvfølgelig en bedre første quarter end anden, men stadigvæk positivt går ud fra. Jamen han var jo klar fra start af, det var tydeligt at se. Ingen tvivl om det. Men det var som om, han prøvede også at få sit hold i gang. Det var måske ikke helt lige så godt, men det skal jo til. Og Hørsholm kommer fint tilbage. Faktisk rigtig, rigtig godt tilbage i anden quarter. Kommer også foran, stort foran. Taber lige lidt her til mod slutningen af quarter. Hvad gør det for det hold der nu, når de går ind og snakker i omklædningsrummet, tror du? Jamen altså, det er jo klart, at de skal, begge hold skal sørge for at komme ud, ligesom Horsens gjorde fra starten af kampen, være klar, sætte tempoet og så køre deres spil. Men stadigvæk Hørsholm, der kommer ind med mest momentum, slutter bedst af i den her første halvleg. Horsens, hvad skal de gå ind og ændre nu? Vi har set, de havde stor succes til at starte med inden under kurven. Så begynder Hørsholm at dobbeltteame dem, så får de problemer. Kan de gøre noget ved det? Jamen egentlig, så synes jeg bare, at de skal spille deres spil. Altså, hvis Hørsholm de roterer og dobbeltteamer i posten, jamen så er det klart, at Horsens har mange gode skytter. Spark den ud til en af dem, og så skal de jo bare være mere heldige, end de har været i første halvleg med at ramme deres skud. Det skal vi nok få se her, når de skal i aktion igen om et par minutter. Først skal vi høre fra Skylar Bolin, vores reporter Niklas Nyrmær. Han fik en længere snak med ham op til kampen omkring den tid, han har været inde i på det seneste, hvor han først forlod Horsens IC, tog til Østrig for at spille, for siden at vende tilbage og så i aften gøre comeback. Skylar Bolin, you left Horsens this summer to join Raiffeisen Wels in Austria. Can you tell us about what kind of team it was that you arrived to? You know, it was we had a good team. We had a lot of talent, and it was a very, very professional organization. It was run very well, but you know, as far as me being there, I liked a lot of things about it. I did. You know, like I said, it was very professional, but just some things there that I wasn't comfortable with on the court that. You know, that weren't going to change while I was there, so I decided to make a change. Yeah, you had only one regular season game in Austria and actually had fine stats. What was the problem since Austria since simply just wasn't a fit for you? Yeah, it really wasn't. I mean, that was the thing. You know, I could have stayed there for 8 or 9 months and I would have made it and been fine, but I was never 100% comfortable there. And for me, that's most important, you know. You know, I played well. They were happy with me and my stats, and they're all in the preseason and in the one regular season game. But I just never felt comfortable, and you know, they had me more at the two guard, and that's not what I wanted. So you know, it was my decision to leave there, and you know, it's thankfully this worked out here, back in Horsens. It came as a big surprise for the Danish basketball community when you went back. How long was the process from when you found out you were done in Austria to you signed the contract here in Horsens? You know, I'd always kept in touch with the guys from Horsens just because I like Ignacio and Leonard and Dennis and Arnell. I talked to them all summer, even after I decided not to come back. So, you know, when I decided to leave Austria, you know, I knew there were some things here that they weren't very happy with. And it's kind of weird how it worked out. You know, it happened over a span of about a week, and then we decided that it was going to work out. So it's pretty cool. This is a Horsens team that still contains a lot of the key players from last season, obviously Keen Foman and the coaches, but has also lost some key parts, Darko Jukic, Matis Sagne and Lukas Vaga, and exchanged them with exciting new players. How do you see this team compared to the one last season that was so close to getting the finals? It's a very talented team. You know, this year we got two big guys, as to where last year, you know, we only had Keen. You know, bringing in Jonas was a massive signing for this team, and he's done very well so far in the season. And you know, as far as talent wise, we're I think more talented, but talent's not everything. You know, you got to be able to work together and gel together, and that's what we're working on now, and it'll definitely come. Why is Horsens such an attractive place for you to be? I guess you had options to go to play at higher levels. Why was it Horsens again? You know, it's just a feeling that I had. It is. You know, yeah, I maybe had other opportunities, but I feel almost like home here. You know, it's a weird feeling that I have. You know, I came back and immediately felt welcomed by the community and the fans and the teammates and the coaches. So it's just a really cool feeling to know that when you come back somewhere that it's like home. So that was the main thing. Yeah, you were welcomed here back as a homecoming son at the press conference 3 weeks ago. Does it put a bigger pressure on your shoulders that so many people are expecting so much from you? No, there's no pressure. I never, you know,
I don't look at it that way. I look at it as I'm doing something that I love, and every time I come out here, I'm just going to have fun. You know, of course, we want to win games, and we will win games. But, you know, I never let the pressure really get to me. I just try to look at it as it's a challenge, and, you know, I love challenges. And here at last, you signed 2 seasons for Horsens. What do you hope to get out of these 2 seasons? I mean, the main goal is the championship. That's what it is. You know, there's nothing, you know, third place was nice last year for us. You know, we weren't expected to do much, but, you know, that's the goal every year. I think for every team is to win a championship, and it's no different. This year, next year, you know, that we want to win a championship. Var interviewet med den sympatiske amerikaner, der er kommet tilbage her til Horsens, og som er begyndt at spille med her fra i dag, hvor han har gjort sit comeback for de gule her i Horsens IC og indtil videre med 12 point topscorer i kampen efter et rigtig, rigtig flot første kvarter, især Skyler Bowling, som vi også hørte i interviewet, har signet 2 år med Horsens IC og er formentlig manden, som man vil bygge det op omkring. Og det er også en rigtig god mand til det. Nu skal vi ned til vores supporter, Niklas Nyrenberg, der står klar med Frederik Rungby fra Horsens IC. Frederik Rungby, I er nede med 3 ved pausen. I havde en rigtig god første quarter, men så tabte I det lidt i anden quarter efter et godt run for Hørsholm. Hvad er der gået galt? Jeg tror bare, vi mistede gejsten. Som sagt, så startede vi godt ud, og så faldt vi bare ned i gear. Og det spil, vi havde i første quarter, det skal vi have fundet frem igen til tredje quarter. Du har heller ikke selv haft så meget held i sprøjten, misset et par skud. Hvad er det, der ikke lige lykkes for dig? Jeg har haft nogle. Jeg har bare været heldig, tror jeg. Jeg har været ude med en lille skade her, så jeg skal bare ind i spillet stille og roligt. Nu er I kun nede med træeren helt halvleg nu. I tror vel stadig og er helt sikre på, at I tager sejren i dag? Selvfølgelig gør vi det. Vi skal nok vinde. Ja, de er selvfølgelig helt sikre på, de snupper sejren. Horsens IC, det skulle de også meget gerne, hvis man skal se på stillingen. For ellers skal det godt begynde at blive lidt kreditabelt for dem. De ligger lige i øjeblikket nummer 7 med 7 kampe, 2 sejre og 5 nederlag. Men en sejr i dag vil selvfølgelig kunne rette op på det. Derimod et nederlag, så er de lige pludselig nede i den helt tunge ende af tabellen. Og det kan de vel næsten ikke råd til, det her Horsens hold. Nej, det vil være en skam. Hvis de, man kan sige, det er måske lidt for meget at forvente allerede første kamp, hvor Skyler spiller, at det har den effekt. Men jeg synes godt, man kan sætte nogle forventninger til Horsens. Ja, hvordan er forventningerne egentlig? Hvordan bør de være nu? De er måske ikke tophold, helt klare tophold, første udfordrer til Bang Bears, som man havde regnet med inden sæsonen, men de må vel stadigvæk betragtes som sådan et subtophold. Jamen, bestemt. Altså sidste år gav det virkelig en spændende serie mod Bakken. Jeg synes faktisk næsten, at de er stærkere i år, fordi de har 2 store gode fyre i Keen og Sohora. Så det er igen, men hvordan udvikler de sig fra nu? Det bliver spændende at se. Ja, det bliver i hvert fald spændende at se, i hvert fald her til at starte med i anden halvleg af den her kamp. 3-points forspring til Hørsholm. Hørsholm, der har gjort det bedst med Rasmus Hansen, 11 point, og han så klar nede ved Niklas Nyrenberg. Rasmus Stolbjerg, I fører med 3 ved pausen. Det vil lyde os tilfredsstillende. Jo, det er tilfredsstillende. Vi har selvfølgelig nogle ting, vi skal ændre på, og vi har også nogle ting, som vi skal gøre bedre. Men indtil videre synes vi gør en fin den her indsats i angrebet, men vi skal gøre bedre gøre det forsvarsmæssigt også. Du er kommet ind fra bænken og topscorer i første halvleg for dit hold. Hvad er det, der lykkes så godt for dig? Jeg har fået selvtiden tilbage efter sidste kamp. Det kan man se på min skud. Jeg synes bare, at holdet har en god kemi, og det kan føles på banen. Nu er I 3 foran, og Horsens havde rigtig godt færd i første quarter. Hvad er det, I ligesom skal gøre godt her i anden halvleg, for I kan fastholde den her føring og udbygge den måske? Jamen, vi skal løbe på dem, og så skal vi holde dem forsvarsmæssigt. Og så skal vi stoppe Skyler Borland med at skyde nogle skud, som han ellers rammer rimelig ofte. Tak for det. De skal stoppe Skyler Borland, og det er jo nok nemmere sagt end gjort. Men hvad er det, man skal gøre, hvis man skal stoppe en mand som Skyler Borland? Kan man stoppe ham? Jeg synes lidt, man skal gøre ligesom, hvis man så for eksempel Bakken mod Svendborg på TV. Det med, at de gik op i et slags zonepres, og muligvis denarede ham, så han ikke fik bolden lige så meget som alle førhen. Men i hvert fald kollektivt skal man være meget vågen på spillere som ham. Og så hørte vi Rasmus Stolberg, der har været en stor profil i første halvleg med 11 point, og skudt rigtig, rigtig gode procenter dernede fra
det er ikke en spiller, som måske alle kender inden, når man sådan, når man tænker på dansk basketball, men han er alligevel en rigtig, rigtig spændende spiller med på ungdomslandsholdene og så videre. Hvad er det, han er god til? Jamen, han har god længde. Han er en klog spiller, og samtidig, så kan, som vi har set i første alder, så kan han godt skyde. Snitter 5 point for sæsonen. Og lidt underordeligt, knap 2 rebounds. Det er ikke helt imponerende statistikker, men det han har vist i dag, ja, det er rigtig, rigtig fint med 11 point. 3 rebounds og så en enkelt fejl, men det må man tage med hist og pist. Ja, selvfølgelig er altid, når man snakker statistikker, så skal man nok kigge på, hvor mange minutter han spiller. Og det, altså, selvfølgelig har han fået lidt i dag indtil videre, fordi han har haft held i det med sammen kom ind, og nu er topscorer for Hørsholm. Men ja, han er, før han har jo altid kommet på bænken og måske ikke fået de store minutter. Og så ser det ud til, at vi efterhånden er klar til at få sat gang i de sidste 20 minutter af den her kamp i basketligaen imellem Horsens IC og Hørsholm. Kampen imellem Bakken Bears og Zed Leiden er gået i gang i Europacupen. Og Niklas, du skal have lovet at holde os lidt opdateret på den 0-0, kan jeg se, der står lige nu. Ja, den er lige gået i gang dernede. Desværre er der ikke mulighed for at se den nogen steder på nettet, så I skal godt bare blive her sammen også. Ja, til gengæld kan man se den. Det omvendte opgør, det er den 3. december på DK4, at den bliver vist, men allerede i næste uge, altså her i Bakkens første hjemmebanekamp i europæisk regi, at se på dansk tv, og det er DK4, der sender den 12. november, så er det på plads. Stadigvæk har vi tre fejl til to af spillerne fra Horsens IC, og det er både Vedran Podovkunin og Jonas Sohora. Og vi må se, om de starter inden her i tredje kvarter. Ja, altså som træner, der er man lidt i et dilemma der, fordi selvfølgelig er det vigtigt at komme godt ud fra halvlejen, men vil man satse det, at de kan risikere at rende ind deres fjerde fejl? Horsens, der starter med bolden. Og de starter hverken med Podovkunin eller Sohora inden. Dermed har vi Fogman inde. Friedrich her med bolden. Lang toer. Og rammer han Daniel Friedrich. Følte point af Friedrich. Der også har været fint at få tilbage fra Horsens. Darko Jukic, så rammer han, og det er ikke et af de skud, han sådan... Og det var Rasmus Stolberg selvfølgelig, havde ikke Darko Jukic, naturligvis. Og han fortsætter bare, Stolberg, 13 point. Ja, for os, der skulle man nærmest håbe, at det havde været Darko Jukic, for at få ham lidt i gang. Nej, det er godt lavet ellers. Peter Vicious, der dog brænder. Ja, 3 point der fra Attila Kovac. 7. point. Ja, Skyler, han har spillet alle minutter i dag for Horsens. Her ned til Peter Vicious igen, der træder ned i hjørnet. Kamp om bolden, Friedrich ender med rebound. 24 nye sekunder. Bowling til Friedrich, vil gerne have den inside. Og fejl begået af Keen Thoman. Ja, man kan også godt se, at det har kostet minutterne fra Anton Nielsen hos Horsens IC, at Bolin han er tilbage. Det er kun blevet til 5 spilminutter ud af 20 her til at starte med. For Nielsen har altså spillet rigtig meget. Ja, samtidig så er Mathis Sagne ude af truppen lige nu, på grund af en skade, tror jeg det er. Men det bliver spændende at se, hvordan de fordeler minutterne, om de bliver flyttet over som shooting guard, og hvordan det kommer til at fungere. Her Friedrich, der har spillet fint minutter i dag.
God aflevering der til Bolin. Fejl. To straffe til ham. Fejlen begået af Rasmus Stolberg. Fejl Hørsholm. Nummer 15, Sarko Jukic, fik sin anden fejl. Det var første holdfejl. Nå, det var så Sarko Jukic, ja. De kan også godt minde lidt om hinanden, de to i statur dernede. Han rammer begge, Skyler Bolin. Han er usynlig sikker på straffelinjen. Brenda Butler for hjørnen. 3 point, tror jeg. Den tæller så kun 2. Træder lige noget inde på linjen. Og Hørsholm foran med 6. Nej, det er flot scoring af Skyler Bolin. Og her viser han altså, at han ikke kun kan sætte folk op, men også godt kan skabe det selv. Ja, træerne de går så heller ikke ind i træerne. Går ikke ind i himlen først, Rasmus Solberg. Skyler Bolin. Det er vanvittigt crossover, han får sat af der. Skyder altså fuldstændig Rasmus Solberg. Ja, så på Jukic, der kom i gang, ja. Det er meget vigtigt for os at holde mig frem i gang. Har ellers ikke været specielt skarp fra trepointslinjen i den her sæson. Omkring 20-25% har han ramt. God aflevering af Frederik H.N. Stolberg havde en god mulighed. Lad os lige se den her for Bolin. Ja, fuldstændig rundt på gulvet ved Rasmus Stolberg. Vi får den også lige en anden version her. I den situation, så er måske ingen fordel at have længere op en. Han rammer det første. Det er to af de helt store profiler i dag. Bolin og Stolberg. Daniel Mortensen erstatter Rasmus Stolberg, der velfortjent får en pause hos Hørsholm. Vi har fået Vedran Borukhanin ind igen. Stadigvæk med Sohor på bænken. Her er han Borukhanin. Og han eksekverer fra start. Langt for de her 30 point, som han scorede senest imod Værløse. Kun 6 af slagsen er det blevet til indtil videre. Brendan Butler forsøger sig bag 3 pointslinjen. Og det er Brenton Butler, altså han fejler op her. Nummer 12, Brenton Butler, hans første fejl. Anden holdfejl til Hørsholm. Det var hans første. Syv sekunder på skuduret. Bolin over for Butler, en direkte duel. God aflevering til Thoman. Skulle han næsten have gjort med Bolin, eller Thoman, men det gør han så i anden omgang. 2 point plus et straffe. Han spiller mere og mere, Kim Thoman. Og langsomt bygger han på, oven på den knæskade, som han har haft.
Men der er stadig et vej til, han spiller de her tunge minutter, som vi hørte head coach Anil Didic om inden. Ja, det er også et spørgsmål om at få ham i form. Der gik rygter om, at han kom tilbage til Horsens en del tungere, end han forlod dem. Frederik går ind med 6 sekunder igen. Her er Daniel Mortensen. Og Frederik går ind med et par hurtige fødder, der stopper rebounden og 24 nye sekunder. Sarko Juhit, som ramte træeren for lidt siden. Og tog straffe til Brendan Butler. Han er god til at komme på linjen, må vi bare sige. Og de har også været hårde ved at straffe ham. Måske vi i mellemtiden kan få en update på Bakken Bears, hvordan og hvorledes det ser ud med dem, Niklas. Jamen, der er spillet omkring 6 minutter, og de er bagud med 3. Lejten er foran 11-8. Rammer det første, Brendan Butler. Hørsholm foran med 2 i øjeblikket. Brendan Butler, der er jo en af de få amerikanere, der spiller mere end sådan en enkelt sæson i dansk basketball. Spiller på sit tredje år i den hjemlige liga her. Og de ved næsten altid, hvad de får for ham. Han kan score sine point, og det gør han. Friedrich stjæler bolden, så er de i en rigtig god situation. Bolin til ringen. 21 point af Skyler Bolin. Det er en rigtig fin statline. Han er ved at bygge sig op lige nu. Skyler Bolin. Fint lige kantet ned igennem ene feltet, Brenton Butler. Har han i bolden igen. Bolin forsøger at finde Poman. Matilda Kovic med 3 points forsøget. Sarko Jukic rebounder. Og så går de inside igen. Forsøger i hvert fald. Ja, det er godt taget til ringen der, Sarko Jukic. Som har været et af de helt store højdepunkter for Hørsholm til Timothy Niners i den her sæson. Topscorer med 30 point imod Falcon senest. Ja, der scorer netop størst delen af sine point i fast break. Og det er det, de ikke rigtig har haft held med indtil videre den her kamp. Han er altså gået fra at snit omkring 7 point sidste år til at snitte 18 point i den her. Har været en fantastisk udvikling, den 20-årige dansker, dog uden dansk pas, har fået. Har rødder i det serbiske. Ja, bestemte spillere, der kan levere de store højdepunkter. Her får man med 2 point. Og så forsøger de et fuldbanepres. Kasser meget, ham her Sarko Jukic. Her fører han også bolden frem. Ser Horsen, de spiller zoneforsvar. Jukic, der er varm lige for tiden. Og 2 point igen for Sarko Jukic. Ja, det er altså en spiller, der banker på til landsholdet. Ligesom hans storebror jo er på. Darko, der i sidste sæson spillede her i Horsen, som blev kåret til årets spiller. Sohora, som vi har fået på banen igen, forsøger at tippe den ud. Det lykkes til Skyler Bolin. Og Bjørn Bordotkunin. Han træder ud. Ja. Han har lavet et par dumme turnovers ved Bordotkunin i dag. Et par skridt, og så den her.
til Jokic igen, men de ved godt, at det er ham, de skal holde øje med lige i øjeblikket. Tag fire mand på ham, faktisk. Stolberg er der for os. Sin anden fejl. Så skal Sohore på straffelinjen en tur. Skyder omkring 70%. Jokic med rebounden. Han spiller sig op lige nu. 9 point, 6 rebounds er han på. Det er godt kørt det her, men jeg tror, at Brandon Butler træder uden på banen. Nej, 3 sekunder i feltet. Den var læst af Sarko. Lidt for tydeligt, at de prøvede at få ned til Sohore i posten. Fod på bolden, kaldes der mod vinderen på Dukkinin. Det var endnu en turner over til Vendleren. Syv turnovers af Vidan Borukken i dag. Det skal han altså have hævet. Eller det skal han selvfølgelig have gjort bedre. Der har han bolden. Har selvfølgelig også bolden meget i hænderne. Borukken ind. Skal have med bolden. 28 sekunder tilbage. Ja, igen fra starten af anden halvleg, der så vi Skyler være klart en af de bedste spillere, og igen der træder han lidt ud og bliver lidt usynlig. Hørsholm skylder sig lige at få et par folk på banen. Mads Bunde på banen. Bolin med bolden naturligvis. 10 sekunder på uret. Ind til Sohore. Det er godt vind rundt af Sohore. Klogt spillet her i Horsens. Og vi har en meget, meget jævnbyrdig tredje kvarter, de har haft gang i. Butler. 3 point for Brandon Butler, der har skudt så forrygende i den her sæson. Næsten 50% har han skudt. Og han gør altså, at Hørsholm lige foran med 5 inden de sidste 10 minutter med 55-50. Men det var Horsens til at starte med i første kvarter, og Hørsholm i anden, og den her så været mere jævnbyrdig. Hvorfor? Jamen igen, Skyler han træder til. Og så er det som om, han bliver lidt mere usynlig, og så synes jeg blandt andet Daniel Friedrich og de har steppet op, men måske efterlyser man flere spillere. For eksempel Frederik Rungby har ikke rigtig vist sig så meget i den kamp. Ja, Horsens vinder altså første periode med 6 point. Hørsholm vinder så anden periode med 9 point, og så er det så et 2-points føring til Hørsholm her i tredje periode. Og dermed 55-50. Til udhold for Hørsholm, deres topscorer i kampen, er stadigvæk Rasmus Stolberg Hansen med 15 point. Men i den modsatte lejr, der er Skyler Bowling ved at lave sig en ordentlig statline, der hedder 21 point, 8 assist og 4 rebounds på nuværende tidspunkt. Men vigtigst af alt for Horsens, ingen af de store har fået deres fjerde fejl endnu. Men både Brandon Butler og Sarko, de er kommet i gang for Hørsholm. Det er meget vigtigt. To hold, der har et sådan rimelig overkommeligt kampprogram, hvis man sådan kigger dem igennem her i november måned. Horsens skal godt nok på besøg i Svendborg. Det er næste gang, de skal i aktion 21. november, og så venter CISO på hjemmebane 3 dage senere.
Hørsholm, de har Aalborg, Randers og Falcon i de næste tre kampe, altså deres novemberprogram. Og kan de få en sejr i aften, så kan det lige pludselig se rigtig, rigtig godt ud for Hørsholm. Aalborg, rækkens bundprop, som de selvfølgelig ikke bare lige går ud over vinder, men hvor de da i hvert fald har chancer for at løbe med en sejr. Randers, der i øjeblikket ligner et hold med manglende kemi, og så et Falcon-hold, der ligeledes ligger med i bunden. Det kan blive rigtig, rigtig spændende, og som vi også hørte fra headcoach Bogdan Karadžić inden kampen, ja, så det hold af de her to, der vinder i aften, et af de hold, der kan slås med helt i toppen. Ja, hvis vi lige skal få en status på Eurochallenge, inden nu er vores fjerde blevet i gang, så banken bærer sig bagud med 6, og der er 15 sekunder tilbage i første quarter. Og så har vi også fået sat gang i fjerde quarter her. Og Horsens med både Kim Thoman og Sohoa på banen på samme tid. Her tager han først rebounden, Sohoa, og så smider han den væk igen. Thoman mere eller mindre på Hisseldal. Der har nok også været noget usynligt. Han havde lige et dunk i første halvleg. Brendan Butler skubber den ud her. Daniel Mortensen. Rebound nummer 5 af Skylar Bolin. Og fejl kaldt på Daniel Mortensen. Bolin fortsætter. 23 point for ham. Han gør i hvert fald sit til, at Horsens skal løbe med den her sejr. God aflevering af Hesseldal ind til Sako Jukic. Ja, også en god bevægelse af Kim Thoman. Ja, de har svært med at skubbe. Svært med at skubbe rundt med ham derinde. Og så viser han lige lidt igen her, Kasper Hesseldal. Ja, også han har haft held med at komme ned via baseline, og så prøve at se cutteren gennem midten. Og det er tydeligvis et flop her fra Sarko. Eller var det Hesseldal? Det var Hesseldal, tror jeg, der spredte sig. Jeg vil gerne have angrebsfejlen på Sohoa. Trepointsforspringen stadigvæk til Hørsholm, 59-56, og det ligner i hvert fald meget, meget tæt afslutning, vi får på den her kamp. Brendan Butler, ja, man skal ikke give ham meget plads. Ja, forhåbentlig kan den gå ind og blive mere spændende end sidste uges kamp, Anders Svendborg. Ja, der løb Svendborg Rabbits altså fuldstændig fra Randers Kimberg. Her smider Daniel Friedrich bolden væk. Her får vi den lige fra før. Det er så hurtigt derinde. Ja. Så meget kraft lagde han, hvis ikke den skulder for. Det var sådan noget, der i amerikansk basketball var blevet takseret med en klækkelig bøde. Her koster det kun 2 point til Horsens. Butler, der har været varm på det seneste. 3 point. Ja, ja. Ah, det er en lang tor. Det går han ikke så meget op i. Han skyder, før han tænker. Brendan Butler. Og der så er sådan en forsvar. Oppe på 21 point er han nu, Brendan Butler. Det er vigtigt, Horsens ikke lader Hørsholm stikke af her. Sohoa 2 gange på linjen.
Den rammer det første her. Rønby, der sidder klar ud på bænken til at komme ind. Og må ikke det i stedet for Kim Fogmann. Og Frederik Rønby Nielsen med rebound. Så skal der komme en afslutning, den kommer der. Så skal de lige snakke sammen om, hvem der skal have rebounden. Det bliver Fogmann. Skal de passe på at... Det går lige en angrebsfejl. Ja, det ligner rigtig meget en angrebsfejl. Fogmann. Og så tilbage til Bolin. Så er der helt lidt ro på for Horsens. Ind til Sohoa. Der har vundet matchupen inden under kuren på det seneste. Og her gør han det igen. Den der, den kunne nok være... Ja, det kunne godt ligne en lille angrebsfejl der. Man slipper afsted med det, og Horsens nu på minus 4. Ind med Frederik Rønby. Får lige de sidste dessinger med på vejen af Arne Didic. Ja, nu ser vi de to trænere herude over for hinanden. Sådan deres taktiske opgave nu her i slutminutterne. Hvad bliver det? Jamen det bliver helt sikkert... For eksempel Hørsholm skal være meget opmærksom på Skyler, fordi han kan bare tænde uden nogen varsel overhovedet. Og det har han vist mange gange før i fjerde periode, at han godt kan. Nu Frederik Rønby, han har noget, han skal have indhentet, føler han sikkert selv. Ham skal de op passe på. Og jeg vil stort set sige, for Horsens gælder det bare om at prøve at komme ud og løbe. Få nogle hurtige steals eller hurtige rebounds, og så komme afsted. Nu var det ikke lang tid, så skal med. Ja, jeg tror lige, der skulle være et par ting på plads hos dagens dommertrio her, der, som vi lige kan runde. Det er Anja Bak, Pras, Carsten Vesterbak og Mads Bunde. Og fejlen var god nok, men den blev lidt sent kaldt, efter Frederik nærmest demonstrerede for, hvordan han blev ramt. Det bliver et fjerde kvarter, det her, fyldt med intensitet. Jukic tæt på at smide den væk. 10 sekunder på skuduret fra KN med bolden til Hesseldal. Ja, det bliver mere fysisk lige nu. Ja, det var fjerde fejl til Vedran. Men han får lov til at spille færdig. Ja, det går ud fra. Det kan også godt være, at han lige tager ham ud i et par minutter. Man kan se, at han holder lidt igen derinde. Her får han så bolden lidt af en produkten ind. Fejl. På Skyler Bolin. Den kunne være spændende at se igen, den der. Nummer 7. Bowling to gange på linjen. Det plejer gerne at være to sikre point. Det er altså ikke lige her. Brænder for en sjældent gang skyld. Og Sten sikker på nummer to. 60-63 er stillingen. Skyler Bowling har scoret 24 point og er topscorer i kampen indtil videre. Butler skaber et fint plads til sig selv. Lidt uheldig, men den ikke kommer i kurven. Og der vil de gerne have en fejl på Kasper Hesseldal hjemme publikum, men det udbliver to point til ham. To point til Hesseldal. 8. point fra Kasper Hesseldal. Lad os lige se den her igen. Først får han fat i bolden her. Jeg mener, at de tager den ulovligt fra ham. Ja, det er lidt svært at se fra den vinkel.
Men Hesseldal, en spiller, som ikke helt har leveret på samme niveau, som han gjorde sidste år. Der snittede han 13 point, 6 rebounds og skød 43% bag 3-pointslinjen. I år har det hed 12 point, 5 rebounds og kun 16 point bag linjen. Kovac, ej, han er helt fri herinde, Hesseldal. Og så gider Arne Didic ikke se mere, tager en timeout bagud lige nu med 7 point. Lad os lige se den igen her, den anden vinkel fra før. Ja, det ser ud som om, man har lidt fat i armen på ham. Men pointen, det tæller. Og Hørsholm lige pludselig godt på vej til at snuppe en sejr her foran med 7 point igen med knap 5 minutter tilbage. Det er selvfølgelig ikke afgjort endnu, men vi må sige, det lugter lidt mere og mere af en udsejr. Jamen, de spiller stille og roligt, spiller klogt. Finder en åbne mand hver gang. Hvad tror du, han vil sige til sine spillere hernede nu, Arne Dedic, i Horsenslejren? De bliver nødt til, for eksempel her, som vi lige så i sidste sekvens, nødt til at være vågne i forsvaret og passe på, at Hørsholm spiller ikke får lov til at komme for let ned igennem midten. Og så sende dem ud baseline, i stedet for at sende dem ud hjælpe forsvaret. Og så står det og falder vel formentlig også meget med Skyler Bolin nu her. Han har været kampens helt store spiller, men det har ikke helt været nok. Der har et par spillere, der har skuffet, må vi også sige, en Bordeaux-kunin, der noterer sig for 30 point senest imod Værløse. I dag har han kun scoret 6 point, har til gengæld foretaget 8 turnovers. En Frederik Rungby kun med 2 point, og Daniel Friedrich med 5. Jeg synes, Daniel Friedrich, han har gjort rigtig godt i forsvaret. Kom ind og været aggressiv, og i største del af kampen dækkede Skyler op. Her Peter Vicious, der er kommet på banen igen. En Bolin. Stjæler bolden, det er godt set af Skyler Bolin. Igen er Hørsholm heldig. Fod på bolden der. Jeg kom vist til at sige, at Friedrich havde dækket Skyler op. Det er selvfølgelig ikke rigtigt. Min Hovgaard. Men Horsens har været rigtig dygtige til at sørge for, at Hørsholm ikke kom så let afsted i fast breaks. Vi har jo stort set ikke set det eneste. De har været hurtigt til at samle bolden op og få stoppet det. Og så har de leveret stort set over hele linjen. 4 spillere med det, man kalder double digits point. Hesseldal, Hansen, Butler, Jukic. Så Rora dukker op der indenunder med bolden. Ja. Jeg ved ikke, hvordan han fik den derind. Ja, 4 minutter igen nu. Uret det arbejder for Hørsholm i øjeblikket. 6 sekunder på skuddet. Virkelig slåsset i posten der mellem Sarko. Og en alt for kort afslutning fra Brendan Butler og Rundby til Bolin. Trepointsforsøg her for Friedrich. Som er for lang. Ind over hos Butler. Ja, nu skal de finde et godt run nu. Horsens. Edgardas Kvadaricius begår fejl imod Sarko Jukic. Og 7 point på 3,5 minutter, det er langt fra umuligt. Det er 3 scoringer. Og så kommer Vedran Bodovkin ind på banen igen. Godt nok med 4 fejl. Men nu må det briste eller bære. Ko
Kovac. Hovgård Nielsen skaber et fint, fint skud. Og så bliver den tippet i. Attila Kovac, der noterer sig for scoringen. Lige på ens forspring til Hørsholm. Sohoa, der forsøger at tage det i egen hånd. Ja, det virker rådvildt nu. Ja, Horsen skal være lidt bedre til at være tålmodig. Vi så en hurtig træ, og nu Sohoa ned gennem feltet. Skal være mere tålmodig og spille. Og komme frem til det bedste skud. Skal Bolin samler lige holdkammeraterne. 7 minutter inde i andet kvarter er Bakken kommet bagud med 9 til Leiden i Euro Challenge. Her er også et ligepointsforspring til Hørsholm. Skridt af Attila Kovac. Knap 3 minutter igen af den her kamp. 3 pointscoringer i streg, så er de på uafgjort. I den her kamp, der... Ja, hvis der er nogen, der kan gøre det, så er det manden med bolden lige nu. Her får han den på toppen. Kønner Vicious forsøger netop med en 3-point-scoring. Bolin der ender med bolden. Aflevering til Rungby. Bolden igen i hænderne på Bolin. Så begår Attila Kovac fejl på Bolin. Jeg tror, Skyline får 2 her, på grund af holdfejl. Eller... Nej, jeg får bare bolden i hænderne. Og 3 point, og hvem andre end Skyler Bolin? 27. point. 4-3'er har vi i dag. Her får han så en fejl, Skyler Bolin. Her får vi den lige. Pull-up træer. Butler med det første af 2 straffe. Han har simpelthen bare lavet sine point i dag i 22 slagsen nu. Det gør han til... Nej, ikke 23. Ja, der skal tempo på hos Horsens. Afslutningerne må ikke tage for lang tid. Bolden hele tiden i hænderne på Bolin. Det er også ham, der kan skabe det gode aflevering. Og så har et ordentligt blok af Sarko Jukic. Bolin, han kalder på den. Endnu en turnover til Vetteren. Bolin smider den væk. Det her, det er rodet. Og det er noget, der tilfælder Hørsholm rigtig godt. Så Hørsholm time-out. Og Bogdan Karadzic, han vil gerne have lidt ro på. Tre kampe spilles der i morgen i... Den danske basketliga Falcon tager imod Aalborg Vikings, Værløse imod Svendborg Rabbits, og Team Ponesbede møder Anders Kimbria på hjemmebane. En kamp, der kan ses på Canal Sport. Lad os lige prøve at komme ned og høre ved Arne Didic. Nej, vi hører desværre ikke fra Arne Didic hernede, men han havde gang i tegnebrættet, kan vi se. Prøver at få noget tro ind i hovederne på sine spillere. Det ser svært ud bagud med 7 point og 1,5 minut igen. Ja, lige før timeouten der, så ud som om Skyler han nærmest var enmands her for Horsens. Her blokket af Sarko Jukic. Kommer han altså i menneskehænder, Kvitter Vicious. Super, super atletisk af han, Sarko Jukic.
Så er det all in, Horsens IT, hvis I skal have noget med herfra. Der skal hentes 7 point, og der er 1 minut og 35 sekunder tilbage at gøre det på Horsens. I forsvarsposition, Hørsholm med bolden. Brendan Butler, topscoreren for sjællænderne. Spiller rundt. God aflevering til Jukic. Og så smider Hessendal den væk. Ja, han får kramt op fat i den. Det er måske den lille livline, de skal have i. Horsens til at komme tilbage i det her opgør. Horsens skal have en scoring nu, vil jeg sige. Det er ellers godt hentet af Sohora. Nu skal vi snart over midten her. Når det lige nøjagtigt Horsens i hårdt pres på at få den. Under et minut igen. 9 sekunder tilbage på skydeuret. Det bliver en presset afslutning formentlig. Det er så hårdt. Ja, så skal det gå stærkt, Horsens. Ja, det er det slet ikke tid til det der. Ud til Bodovkaninen. Alt for lang af serberen. Og så tror jeg, det er ved at være game over for Horsens. Jeg synes, man brændt sig bare langt slår sig her. Ja, det tror jeg næsten garanterer, at de ikke når nu. Ja, Vedran, han har virkelig ikke været sig selv i dag. Ja, der får han lige en finger i øjet, tror jeg. Ja, Vedran Bodovkanin ender med 6 point. 8 turnovers. Og rammer 0 for 3 bag 3 pointslinjen. Og kunne de bare have fået noget nær det, han gjorde senest imod Værløse. Og så er der lige pludselig været en kamp, som de burde kunne vinde. Nu er de bagud med 9 point. Og det er et rent mirakel, der skal til. Her er Bodovkanin. Fortsætter endnu en airball. Og meget opgivende og frustrerende at de syder dernede. Skyler Bolin. Ja, når han ikke kan ramme, hvem skal så kunne gøre det? Selv med Hesseldag får lov til at stikke afsted. Altså, det kunne godt være en usport her, det bliver dømt usportslig her. Helt unødvendigt. Der er tegn på frustrationer. 5 sekunder igen, og det er jo rigtig, rigtig farligt det her, når han først er hoppet op. Ja, det er sådan noget, man ikke kan lide at se. Gik slet ikke efter bolden og ramte manden i luften. Det kan man virkelig komme skade på. Ja, Bakken Bærs, de er kun nede med 4 nu, lige her før halvleg. Euro Challenge. Når kampen er færdig, så kan den følges på FIBAEurope.com. Spiller altså 6 kampe i deres gruppeturnering. En gang ude og en gang hjemme mod de 3 hold, som de møder. Hesseldal rammer det første straffe. Også nummer 2. Og så får de bolden, i og med det var en usportslig fejl. 5 sekunder igen. Jeg tror bare, de holder den her. Butler. Ja, og så løber det hele ud. Hørsholm snupper en sejr på 11 point over Horsens IC. Tak for kampen, siger de to headcoaches til hinanden. Og Horsens hovedpine nu endnu større, end den var fra start af, er nu 2-6 efter 8 kampe. Hørsholm nu på 4 sejre og 4 nederlag, kravler op i tabellen på en 5. plads. Ja, utrolig vigtig sejr for Hørsholm. Det kan man sige, de unge spillere, de gør lige det sidste. Det bænkproduktionen, det gør lige noget i dag specielt. Nu holder vi lige en pause, og så er vi tilbage på den anden side med reaktioner fra begge lejre her fra Horsens.
Så er vi tilbage her i Forum Horsens oven på sejren på 11 point til Hørsholm 76ers over Horsens IC. Den blev cementeret i fjerde kvarter, men den blev egentlig grundlagt i anden, hvor de får et rigtig, rigtig godt run og vinder faktisk med 9 point isoleret set i anden kvarter. Men hvad bliver afgørende for den her kamp, Niklas? Jeg synes, det er bænken blandt andet, og så hvem, der holder hovedet ind i kampen. Altså, vi så Hørsholm, de startede med at komme bagud, men efter det, de holdt hovedet ind i kampen, de blev med at kæmpe, og de leverede 40 nogenlunde gode minutter. Vi troede jo, at nu kommer Skyler Bowlen tilbage til Horsens IC, og så er alt godt, og alt er helt perfekt igen i Horsens. Men det viser det sig jo, det er det ikke helt endnu. Hvad de mangler? Jamen, han viste det jo i Glimt, men de mangler de rollespillere, der skal træde op. Vi så Daniel Fritte gøre det lidt i dag, men de skal træde i kraft, så selvfølgelig for at tage noget hvad skal man sige, opmærksomhed fra Skyler, så bliver Vetteren nødt til at levere. Ja, Skyler Bowlen ender selv med 27 point, 8 assist, 6 rebound, 4 steals. Det er der vel ikke noget at sætte en finger på? Nej, bestemt ikke. Men hvad forventer du af ham i resten af sæsonen? Er det det her, eller tror du, han kan komme endnu et skridt op? Jamen, at han bliver ved. Men det bliver spændende at se, når folk de begynder at ramme deres skud, hvor meget opmærksomhed så bliver trukket frem, og hvordan han kan udnytte det. Men helt sikkert, han skal nok fortsætte. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Men det er bare, hvordan holdet og kan følge med. Men det er jo ikke kun Horsens, der smed den her sejr. Hørsholm, må vi også bare sige, de leverer en rigtig fin præstation dernede. Det er over hele linjen. Der er ikke én spiller, der sådan træder i karakter mere end andre. Selvfølgelig en Brendan Butler, der bliver topscorer med, jeg tror det er 23 point. Men de kan jo over hele linjen have mange profiler. Ja, der blev bestemt steppet op. Altså, vi så Stolbjerg gøre det fra starten af. Jamen, så blev det Sarko, så blev det Brenton, Attila Kovac var meget stabil og Hesseldal. Det var hele vejen rundt. Nu skal vi ned og høre fra Sarko Jukic. Han står klar nede ved Niklas Nyenberg. Ja, Sarko Jukic, I vinder med 11 her i dag over Horsens. Har I overhovedet tur håb på det med Skyler Bowling klar i dag? Vi kom her med god selvtillid. Vi har lige vundet over Falcon. Vi føler, vi spiller en meget udmærket kamp der. Vi kommer her med en god stime, og så første halvleg, vi starter lidt sløvt ud, men altså, jeg synes, vi kommer rigtig godt ud i anden halvleg og ja, vinder kampen sådan rimelig tilfredsstillende i hvert fald. Ja. Ja, som du siger, I starter lidt sløvt ud i første kvarter og kommer så tilbage i anden halvleg, har I rigtig godt styr på det. Hvad er det, I gør så godt, siden I holder Horsens ned? Første halvleg er vi rimelig sløve. Vi får ikke rigtig kaldende vores vej, så vi bliver lidt frustreret og selvfølgelig går det ud over spil. Men anden halvleg, vi kommer godt ud. Bogdan har en god halftime talk, som så vanligt. Ja, så kommer vi stærkt ud. Spiller vores spil, fast break, godt defense. Så ja. Yeah. I får lukket godt ned for deres træer i dag med gode closeouts og god energi. Er det bare det, der skal gøre det nogle gange for at slå et Horsens hold? Høj energi? Vetteren, han havde ikke sin bedste kamp i dag, men altså, vi havde en gameplan, og jeg synes, vi eksekverede meget godt, især i anden halvleg. Og ja, så fører til en god sejr i dag, som vi har brug for. Ja. Tak for det. Ja, Sarko Juhi til ordene fra ham. Slutter selv på 11 point og 7 rebounds. Det er ikke helt det, som han ellers har leveret i den her sæson, men kan alligevel være sin egen indsats bekendt i dag? Det synes jeg bestemt anden halvleg. Han virkede meget frustreret i første halvleg, lavede et par dumme ting, men kæmpede sig tilbage i anden halvleg. Der hvor Sarko han scorer størstedelen sin point, det er i fast break, og dem havde de ikke mange af det. Hvad tror du, det er, der har gjort, at han har hævet sit niveau så markant, som han har gjort i den her sæson? For første, han har fået flere minutter. Men igen, han er en ung spiller, han udvikler sig, og han bliver med at arbejde hårdt. Hvordan vil du sammenligne ham med hans ældre bror, Darko Jukic, der spillede sidste år i Horsens og blev kåret til årets spiller i ligaen? Hvordan adskiller de to sig fra hinanden? Sarko er lidt længere. Han, selvom Darko, man kan ikke anklage ham for ikke at være atletisk, men Sarko han hopper lidt højere, har vundet diverse dunkekonkurrencer ud over selve ligaen. Og så kan han også gå måske lidt mere i posten på grund af sin størrelse. Men igen, jeg vil sige, at Darko er lidt bedre ud for distancen af. Men han er bare 20 år, Sarko Jukic. Hvad er fremtiden for ham?
jamen igen, han kan nå ind hen til bror, hvis man kan sige sådan, det bliver spændende at følge ham, og jeg vil sige, han kan nå rigtig langt, hvis han fortsætter med at udvikle sig. Men hvis vi skal kigge lidt nærmere på det her Hørsholm-hold, de kravler op på en femte plads nu. Hvad er perspektiverne for dem her resten af sæsonen, eller måske nærmere bare resten af efterårssæsonen her? Hvad skal de gøre nu her? De kan måske cementere sig i den bedste halvdel, lægge med i subtoppen. Altså, ser du med et hold i den region? Jeg synes, de mangler igen den store, tunge mand. Men udover det, så synes jeg, de er overrasket rigtig positivt. Kollektivet fungerer rigtig godt. Deres gameplan bliver eksekveret. Det virker som meget homogen hold, og hvis de kan fortsætte med at spille stabilt, nu hvor de har fået Brenton Butler tilbage fra skade af, så bare fortsætte sådan der, så skal det nok bringe noget positivt. Ja, så var jeg inde på det lige før. De har et kampprogram, der hedder Aalborg Vikings, så har de Randers, og så har de Falcon. Det kan vel godt blive til to, måske tre sejre? Bestemt. Det bliver spændende at se, hvordan Randers de kommer videre fra kampen i sidste uge. Og nu har deres nye amerikanere spilletilladelse, så det bliver spændende at følge. Nu skal vi ned omkring sidelinjen igen. Der står Niklas Nürnberg klar med en spiller. Ja, Filip Rajovic, du får lov at komme ind og få lidt minutter i dag mod Horsens. Har du tur og håb på, at I kunne slå Horsens så eftertrykkeligt i dag? Ja, det havde vi. Vi har trænet hårdt, og vi var forberedt på det. Hvad er det, I gør så godt? Nu sidder du en masse ude for bænken, men vi kan jo følge Bogdan derude. Han pisker rundt. Hvad er det, I gør så godt? Vi løber meget, og både i offensive end og defensive end, så vi løber meget, og vi holder sammen, har god kemi på holdet, og det betaler sig. Hvad betyder det for et hold som jeres, at I har en træner med så meget energi? Forplanter det sig også til banen? Ja, det gør det rigtig, rigtig meget endda. Altså, vi får en eller anden gejst, vi får lyst til at kæmpe, og vi får lyst til at smide os på gulvet. Han siger tit, at vi er en unit. Vi er en båd, hvor vi kæmper for hinanden. Så det smitter af på os, det gør det. Ja, det er ved at være tid til, at vi skal runde af her fra Horsens. Det ender altså med en 11-pointsejr til Hørsholm. Lidt overraskende over Horsens i dag. Husk, der er mere basketball i dit fjernsyn, og det er i morgen, når Team Fon Esbjerg de tager imod Randers Cimbria. Det er på DK4 med start klokken 19. Husk også på, at du kan gå ind på Kanal Sports website, kanalsport.dk, i løbet af i morgen, og ja, måske allerede i aften, og se flere interviews herfra, og selvfølgelig også fra Horsenslejren. Anden er der ikke at sige tak for i aften. Tak fordi I så med på vegne af Niklas Seberg og undertegnet. Ja, så vil jeg ønske jer en fortsat god aften.